Hvordan får du en lejlighed i Ishøj? Det spørgsmål kan nemt besvares. Meld dig ind i en boligforening og kom på venteliste. Der er simpelthen ingen vej udenom. For selvom kommunen har ret til at fordele 1/4 af alle almennyttige lejeboliger i Ishøj, og det svarer til ca. 110 om året, så er de øremærket til mennesker med såkaldte særligt påtrængende boligsociale problemer. Står du uden tag over hovedet, så vil du formentlig have et såkaldt forudsigeligt boligproblem. Prøv at se her. Peter har sagt farvel til sin mor og far. Han skal nemlig studere i Københavnsområdet. Han har en tante og en onkel i Ishøj, og de kan indtil videre hjælpe ham med et værelse. Peter er heldig. Han finder en ungdomsbolig, men kun for 2 år. Peter finder også Marie, men nu kniber det med pladsen. De lejer sig så ind i en villa, men igen begrænset, og betingelsen er, at der kun må bo 2 personer. Og som det jo ofte går, holder storken sin indtog, og bryllupsklokkerne ringer for Peter og Marie. Fornuftigt. De har sparet op og kan købe et lille hus. Alt tegner lyst og godt, men så bliver Peter arbejdsløs. Krisen holder sit indtog i det lille hjem. Forholdet bliver spændt og revner til sidst med en skilsmisse. Marie får forældremyndigheden og en lille lejlighed. Peter derimod tænker, ja, man burde jo nok have skrevet sig op i et boligselskab. Og det må han sande, da han gifter sig igen, får flere børn og har brug for en rimelig stor bolig. Peters nye kone er allerede medlem af en boligforening, en del år endda, så en lejlighed er inden for rækkevidde. Peter sørger for, at hans børn bliver skrevet op i et boligselskab, når de fylder 15 år. Men han må sande, at det hele gentager sig, da han bliver ældre, og nu skal den anden vej, nemlig fra en større lejlighed til en mindre. Men nu er det ikke noget problem. Peter har styr på tingene, også når det drejer sig om en ældrevenlig bolig. Hvis Peter var mødt op på Rådhusets boliganvisning, ja, så kunne kommunen ikke have hjulpet ham. Det der, det var vores dagligdag, der lige blev rullet op der. Det er jo den, vi bliver præsenteret for hver eneste dag, når borgerne kommer i den ene eller den anden situation, som vi så Peter havnede i, og efterspørger en bolig, om vi kan hjælpe dem i den ene eller den anden situation. Og det kan vi ikke altid. Det må vi så sande, og det kan vi ikke gøre. Derfor må vi også gøre borgerne opmærksom på, at det er deres eget problem, og sørge for at tage over hovedet. Og det gør man netop ved, at man bliver skrevet op i et boligselskab. Der er dog en vej udenom ventelisterne, men det er kun for folk, som ikke i forvejen bor i Ishøj. Jeg søgte på nettet efter akut boliganvisning, mener jeg det hed. Det havde jeg hørt om en gang, og så fandt jeg ud af, at der var noget, der hed grøn anvisning. Og det søgte jeg så. Jeg ringede til alle kommuner i nærheden af Glostrup, og så talte jeg med boliganvisningen og fandt ud af, om de havde grøn boliganvisning. Og så sendte jeg breve afsted til alle sammen, og Ishøj svarede, så på den måde fik vi. Vi er jo her i et rækkehus i Gadekæret. Har det noget at gøre med det med det grønne boliganvisning, at I nu har fået et rækkehus, tror du? Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvad de mener med, at det hedder grøn, men ideen er vist at få flere ind i, boligområderne. Pengestærke familier ind i områderne. Så ja, hvorfor det lige hedder grøn, det ved jeg ikke. En grøn anvisning er en ordning, som man aftaler med det enkelte boligselskab, hvor vi har mulighed for at kunne tiltrække ressourcestærke personer. Netop det, som jeg sagde før, at vi også skal søge at få en hensigtsmæssig beboersammensætning. Og der er så grøn anvisning den ene mulighed. Selvom du ikke opfylder kriterierne til at komme på akutventelisten, så kan du altid få råd og vejledning om din boligsituation i kommunens ejendomsafdeling. For eksempel kan du få adresser og telefonnumre på de boligselskaber, der er i Ishøj, så du kan komme på venteliste. Du kan også finde adresserne på www.